марлуник иллоқарфеқартуми арфилинниллу нунақарфеқартуми такорнариақарниккут инусутиссарсиорниккуллу қанеқ сиуарсаасоқарниарпа иннарлуутиллит питсаанерусуми қанеқ суллинеқарсинааппат инунник исумагинниннеқ пинаверсаартитинерлу қанеқ уккатаринеқарниарпат тамаккууппут илаатигут қанеққусаартунут апеққутигинеқартуссат исигиннаартут наалаартуллу илиссиусу kommunalbestyrelsesmut handicappede og forebyggelse, hvordan skal de håndteres, og det er op til jer at stille de spørgsmål. God lyttelyst. Velkommen til alle kandidater. Og for at følge corona-anvisningerne, så er der et vist antal, der kan være her. Det er kun 100 i dag. Her i Desiralemik først skal vi have det sociale område. I Reqataqumonia og i bygderne er der ventetid, når man henvender sig ved det sociale område og socialforvaltning, og det er børnetandsmanden bekymret for i forhold til børnene. I forhold til børnene, så er jeg bekymret for, at der i Reqataqumonia og i bygderne, når der er anmeldelser i forhold til børn, der skal hjælpes, så er der alt for lang en ventetid, og det er bekymrende, og indimellem er der heller ikke nogen, der reagerer, når der er en anmeldelse fra en borger til socialforvaltningen. Og nogle af de ting, der også bekymrer mig utrolig meget, er, at det først, at når der sker drastiske ting, og det er bekymrende. Og i forhold til de bygdebørn, der er, så er det utrolig vigtigt, at der også er en mere hastende reaktion. Og det er altså bekymrende, at det ikke findes i dag. Altså, I kandidater, hvis I bliver valgt ind, hvordan vil I så gøre det bedre i forhold til socialforvaltning og service i forhold til borgerne? Juliane? Fra Inuit Ataqatigiit, værsgo. Ræk det hånden op først. Ja. Tak for spørgsmålet, og tak for børnetandsmanden, og tak for den klare forklaring, og tak fordi at vi fik mulighed for at komme med en forklaring her. Inden for den nærmeste fremtid og inden for de bygderåd og de bygdeområder, vi har haft, så har vi haft en aftale i forhold til bygderne og hvordan socialforvaltningen skal fordeles og forbedres. Og det er en samarbejdsaftale, som vi har kæmpet for. Og vi har også fået indført et flertal, således at den blev gennemført. Og her har vi været med til at sætte et målsætning for, at de børn, der skal hjælpes, også får mulighed for at blive hjulpet hurtigst muligt. Og der er altså et sted, hvor man kan henvende sig, også i Kangerlussuaq, men det er et centralt sted, hvor alle skal kunne henvende sig, som vi vil arbejde hen imod, når og hvis vi bliver valgt ind. Et klart og svart spørgsmål. Ja, Emilie fra Dasut. Vi mener, at det er faglært personale, der er mangel. Det er det, der er kernen i det her. Også den person, der arbejder med børn, som er i Kangerlussuaq. Altså, den person kan ikke arbejde med alle børnene i alle bygder ene person, og derfor er det utrolig vigtigt, at vi er nødt til at ansætte flere personale inden for socialforvaltningen. Og det sociale område, kan det opnås? Ja, det skal kunne opnås. Det skal kunne lade sig gøre. Det er utrolig vigtigt, at vi alle sammen bliver enige om, at det er børnenes tarv, vi her skal arbejde hen imod. Partinalra. Hans Enoksen. Ja, Reqataqumonia har fuldstændig glemt, ikke kun i Tilliq, helt fra Damik, helt til Sarfangøj, til Sisimiut, til Manitok, så har Reqataqumonia glemt alt om det sociale forvaltning. Der er store problemer, som er blevet glemt og negligeret. De sidder blot og ser på, og der bliver ikke gjort noget. Det er jo ikke sådan, at vi bare skal se på og ud fra en kommunekasse prøve og ligesom beregne sig frem til, hvem der kan hjælpes. Det skal være omvendt. Det skal være mennesket i centrum. Hvis en person har brug for hjælp, så skal man hjælpe øjeblikkeligt med straksvirkning.
der sker i dag det, at når man henvender sig, så bliver der taget nogle beregninger, og så skal en person sidde og vente 10 dage. Det kan jeg slet ikke acceptere. Hvad vil I gøre ved det? Jeg vil overhovedet ikke acceptere det. Det er derfor, jeg stiller op. I Reqata Kommune, så er bygderne blevet fuldstændig glemt. Så det skal man arbejde for hurtigst muligt, at dem ikke i tilslutsaffanget. Alle, der er blevet glemt, de skal begynde at tænke her og nu. Nu skal I tænke anderledes og stemme anderledes, så der er nogen, der vil arbejde for jer og gøre tingene anderledes. Tak. I har været fører i Reqata Kommune. I kan ikke bare sige tingene med slogan. Hans Enoksen, dine ord er fuldstændig forkerte. MIO har udarbejdet en rapport, og vi har taget det grav alvorligt, og derfor har vi arbejdet utrolig hårdt for, at det her skal kunne gennemføres, således at alle børn tag og deres behov og socialforvaltninger ansatte i Sisimiut og Maniitsoq, der har vi ansat 4 flere socialrådgivere, og udover det, så har vi også ansat endnu yderligere personale, en person i Kangerlussuaq, og for at hjælpe de børn, der bliver misbrugt. Jamen altså, hvad så med den venteliste? Jamen det var det, jeg prøvede at sige. Det var det, jeg sagde lige her. De børn, der bliver sagt, at børnene får lov til at vente så længe, det tager vi meget alvorligt, og så siger vi derfor, at vi har ansat flere personale for, at det her skal kunne lade sig gøre, sådan så at børnene, også de, der bliver misbrugt eller på en eller anden måde bliver misrygtet, de også selvfølgelig får mulighed for straks hjælp, altså det vil sige psykologhjælp. Og det har vi altså lejet os ind til. Altså det vil sige, at vi arbejder hårdt for, at det kommer til at køre igen. Det kan overhovedet ikke passe, at man skal stå her og sige, at vi slet ikke slår til, at vi bare lader den stå til. Det hjælper altså ikke at bare begynde at sige og tale de her slogan. Altså FN-konventioner, det har MIO også sagt, at jeg skal være en repræsentant der, og derfor kan man ikke bare sige, at vi bare står og lader den stå til. Enoksen, hvad siger du? Vi har aldrig set borgmesteren i vores bygder. Vi står bare og kigger på. I forhold til socialforvaltning, socialområdet og ældreområdet, de er nødt til at gøre det meget bedre. I er nødt til at handle, hvis de står alt sammen fint i et stykke papir. Det er bare at stå og sige fine ord. Hvis ikke de bliver gennemført, så begynder folk at falde fuldstændig igennem. Det er endda således, at bygderådene ikke engang har mulighed for at sige noget som helst. Inatsisartut-lovgivningen, det skal smidiggøres, det skal følges, der skal være nogle anvisninger, vi skal arbejde på baggrund af. Kommunen skal forbedre det. Vores borgmester har allerede sagt, at der allerede er nogle forbedringer, der er blevet gennemført. Det er måske ikke nok. Måske er vi nødt til at gøre det bedre i forhold til børn, i forhold til unge, i forhold til ældre. Alle skal have en service. Så det vil sige, at der skal være en socialrådgiver hver eneste bygd. Ja, der skal i hvert fald være socialforvaltning eller socialområde i hver eneste bygd. Vi kan ikke bare tage en kontorassistent og få dem til at arbejde med det sociale område. Og vi har pligt til at anmelde, hvis vi er vidne til et barn er placeret i en forfærdelig situation. Men hvad sker der, når en forælder henvender sig? Altså indimellem så afleverer man bare barnet. Vi får måske ikke barnets baggrund med. Så det kan være meget svært for os at prøve at hjælpe det barn, og vi bare får det leveret. Jamen, der kommer nogle henvendelser. Og så kan vi få lov til at vente et års tid.
eller måske mere, og vi kan ikke gøre mere andet end, jeg har i løbet af et år forsøgt at få fat i nogle informationer forgæves. Det er ikke nok med den service, der er brug for flere socialrådgivere, en faglært socialrådgiver, uddannet personale, og flere af dem i Qaqortoq. Jamen, vi får bare at vide, at sagen er således og udvikler sig således, og så ikke mere. Jeg kan se i forhold til lønforhøjelser, der er det kun én gang i løbet af 20 år, der har været lønforhøjelser, det vil sige én gang sidste år, og jeg har til mine 14 dages løn, så får jeg mere i løn end en uddannet socialrådgiver, og det er i forhold til daginstitutionspladser, at lønnen ikke længere er tilsvarende. Nu om dagen, så er der snart ikke flere plejefamilier og plejeforældre. Hvad så med de, der er tilbage? Hvad skal vi så gøre med de børn, der har brug for plejeforældre og plejefamilier? Hvor skal vi gøre af den? Og her har vi ikke børnehjem. Jeg er plejeforældre med en masse erfaringer. De siger her, at det er svært at samarbejde med kommunen. Hvem har noget at sige? Den første, der markerer sig, Hans Enoksen. Ja. Det er mine ytringer og mine udtalelser, der her bliver bevist. Forældre får lov til at vente et år eller mere. Og hvad skal der så ske? Altså, de, der henvender sig for at få hjælp, de skal have straks hjælp. De skal have hjælp her og nu. Det kan ikke passe, at de, der prøver at hjælpe børnene, at de skal stå og vente på at få lov til at kunne hjælpe børnene. Hvad er det så, der skal gøres? Jamen altså, vi er nødt til at tænke på i forhold til forhøjelse af løn. Det er utrolig vigtigt, at man forhøjer lønnen som minimum. Der er rigtig mange forældre, der står med trange kår, og det er utrolig vigtigt, at det er hurtigst muligt, at vi også gør noget for de forældre, der prøver at gøre det så godt som muligt. Og det er ikke kun her, og jeg siger herfra, at der ikke også længere op imod, og det er også her i Qaqortoq, at alle bygderne er blevet glemt, fuldstændig glemt. Emilia, hvad kan I gøre for at gøre det bedre for forældrene og børnenes vilkår? Ja, altså det vi går til valg på fra det slut, er, at forældrene og familien skal have de bedste vilkår for at kunne trives. Også her i Qaqortoq, så har vi også bemærket, at der har været en del kriminalitetsaktivitet af en eller anden art. Jamen, hvad er det, I vil gøre for at forbedre vilkårene? Jamen altså, vi er nødt til at kigge på, at der er plejeforældre, der skal plejes, og de skal også have noget sparring. Det er utrolig vigtigt, at de børn, der anbringes uden for hjemmet, de selvfølgelig også har en følgesjæl med, så at sige. Det er sådan utrolig vigtigt, at plejeforældrene også får at vide, hvad det er for en baggrund, det barn kommer med og kommer fra. Hvad så med noget uddannelse? Jamen altså, det er uanset om det er uddannelse, det er uanset partiskel. Altså, vi er nødt til at gøre noget, vi er nødt til at samarbejde, vi er nødt til at gøre noget her i Qaqortoq i løbet af de næste par år, så er vi nødt til at gøre det sådan, så lovgivning også inden for socialområdet er baseret på de bedste målsætninger. Malik Bertelsen, I har siddet i førersædet. Hvordan er det, at det ikke, hvordan kan det være, at det ikke er godt for plejeforældrene ikke har bedre vilkår? Ja, det er utroligt udfordrende for os, at der er borgere, der henvender sig, og de så ikke får svar på deres henvendelser, og vi har holdt nogle personalekurser i forhold til, at de så er bedre rustet til at give snarlige svar, og i forhold til plejeforældre og plejefamilier, der er vi nødt til at give dem en stor tak, fordi at de er med, der er 125 børn, der er placeret uden for hjemmet, og ud af dem er der 80, der er placeret i en eller anden institution, og i forhold til løn, ja, I gør nogle ting
ting for at forbedre det. Hvad så i forhold til lønforhøjelse? Hvad vil I gøre ved det? Altså i kommunen, uanset hvilke foranstaltninger og hvilke forbedringer vi gør, så er det i hvert fald i forhold til løn, så er der fra naalakkersuisut et sæt lønsatser, og her i forhold til disse lønsatser, så har vi haft op mod 700% lønforhøjelser. Men nu kommer Hans Enoksen fra Naalak og siger, at vi her i Qaqortoq her ikke har gjort nok for borgerne. Og nu har Hans Enoksen siddet i regering, og i hvert fald været folkevalgt i 30 år. Og her i Qaqortoq har vi ikke engang set ham holde borgermøder en eneste gang. Så hvem er det lige, der ikke gør nok for i forhold til sin embedsfører? Hvad kan I gøre for, at plejeforældrene får bedre vilkår? Juliane Enoksen, Inuit Ataqatigiit. Tusind tak, plejeforældre. Jeg vil meget gerne benytte lejligheden til at sige tusind tak for, at I også passer på de børn, der har brug for ekstra pleje. Vi har i løbet af vores møde være med til at indføre, at der er helt op til 700% lønforhøjelse i forhold til det område, og vi vil selvfølgelig også i forhold til en rækkefølge, som vi har tænkt os i vores målsætninger, også gerne sidde med og gøre bedre i forhold til lønforhøjelse. Jeg har selv haft et forslag, hvor lønforhøjelsen skulle have været på mere løn på 1000 kroner, men der fik jeg desværre ikke flertal. Men uanset hvilke problemer der her tale om, jamen altså Juliane, her i forhold til plejeforældrene, hvis der er nogle ting, der ikke hænger sammen, hvad er det så, der skal gøres ved det? Jamen det er det, jeg prøver at forklare. For at forbedre de klager, vi får fra befolkningen og de enkelte individer, så er vi nødt til også i de udvalg, vi sidder i, være med til at forbedre det og lytte til de klager, vi får. Ernie? Demokraterne, hvad vil I gøre? Ernie Olsen, Demokraterne, ja. Jeg mener, at det er utrolig vigtigt, at vi begynder at gøre noget her og nu, og her i Sisimiut Kommune som eller her i Qaqortoq, uanset hvor vi er i Qaqortoq, så er vi nødt til at gøre det mere og mere attraktivt, at gøre vilkårene bedre for børnene, og også arbejde med at forbedre børnene. Altså, der er kurser allerede nu. Ja, og vi skal have flere kurser i forhold til at gøre det mere interessant at være der for børn. Hvordan skal vi gøre det mere attraktivt? Vi vil gøre det mere interessant og mere attraktivt ved at forhøje løn, og vi er nødt til som samfund og som individer også være med til at løfte lige netop de områder. Hvis ikke vi gør det her for vores land, så vil vores land ikke gå fremad. Jeg kan forstå, at I alle sammen meget gerne vil gøre mere for børnenes vilkår. Og nu til Angiarniutinillu atuinialertartut Qaqortoq-ta siorna 2020 misisuititineratataqutippa meqa atuarfiina ortniklassini atuartutuppa imigassa ikiarornartoq misilerersimasarpaat forebyggelse, børn og unge, deres forbrug af alkohol og tobak i Qaqortoq siden 2020 er der flere og flere, der benytter sig af begge dele. Og der er børn, der går i 8. klasse, som ryger cigaretter, og hvor de allerede har prøvet alkohol og hash. Hvad vil I gøre ved det? Juliane Enoksen, Inuit Ataqatigiit. Ja, vi vil bevilge flere midler, og i forhold til, at de unge bliver fristet til at prøve de her forskellige ting, så er vi også nødt til at have nogen, der ligesom kan vejlede forældrene i, hvordan de kan vejlede deres børn, fordi de unge hjerner er også nemme og ligesom at
og vejlede hen imod en bedre vej. Og hvis vi gør det her, og vi afsætter flere midler, så vil vi også blive bedre til at vejlede forældre, som så bedre kan vejlede deres børn. Emilia, er det sut? Emilia Olsen, er det sut? Ja, nogle af de ting, som jeg selv har erfaringer, mine egne erfaringer, det er, hvor stor energi naturen kan give, uanset om det er en skoleelev, om det er unge mennesker eller forældre. Men vi vil benytte os godt af naturen. I vil gerne benytte jer. Ja, vi har masser af natur, vi har masser af energi, og vi har masser at hente fra naturen. Men nogle af de ting, jeg også vil komme ind på, det er i forhold til, at der er personale, hvor der er rigtig mange, der opsiger deres stilling inden for sociale områder. Vi er nødt til at have en kontinuitet, og Rete Kommune i forhold til psykologer med mere, der er vi nødt til at have faglært ansatte og gøre det mere kontinuerligt inden for ansættelsesområdet. Hvad kan I så gøre i Rete Kommune? Ja, udvalget er nødt til at styrke sig, og udvalget er nødt til at mødes med forældrene, og udvalget er nødt til at, ligesom, at have en føling med, hvad det er, der er nogle krav, og hvad det er for nogle former, der er brug for i forhold til vejledning. Det er utrolig vigtigt, at der er trygge forhold til at kunne tale med forældrene. Vil I så tale med forældrene i forhold til forebyggelse? Jeg vil først sige her, at vi er selv nødt til at ændre vores egen levemåde. Der er rigtig mange, vi er alt for mange voksne, der ligesom viser ved vores levevis, hvordan vi er nødt til at ændre på vores egen måde at være rollemodeller på. Der er alt for mange, der ryger cigaretter. Der er alt for mange, der ryger hash. Det skal vi have ændret på. Det er utrolig vigtigt, at vi er nødt til at redde den næste generation. Børnene for eksempel her i byen eller de næste byer. Selv under sommerferien, der er der rigtig mange børn, der ikke har mulighed for at rejse. Og fordi de har så trange vilkår, forældrene har så trange vilkår, så har de ikke mulighed for at tage på ferie eller rejse et andet sted. Hvad vil du så gøre for forældrene? Jamen, forældrene skal styrkes. Det nytter ikke, hvis vi kun taler om børn, uden at tage de her forældre med. Det nytter ikke noget. Og ganske kort, der vil jeg gerne lige tage med, at i forhold til sociale området og den service, der er, eller manglen derpå, så er der nødt til at være en repræsentant, der arbejder med misrøgtede børn, og så dermed kan man også gå ind og gøre noget ved den lange ventetid på helt op på et halvt år, før en henvendelse bliver besvaret. Demokraterne, Ernie Olsen, hvad vil I gøre i forbindelse med forebyggelse? Da vi var børn i forhold til skole 2, da vi gik i skole i folkeskolen, så var der sommerlejre. Og det er det, du vil genindfinde? Ja, jeg har ikke hørt, at det kører i dag. Jeg tænker, at fritidsklubben med nogle af de ting, vi kan samarbejde, de kan tage til Sarodak, de kan tage til de forskellige områder, hvor der er rekreative områder for børn, og måske også de lidt ældre børn. Det er vi nødt til at ligesom at få etableret, sådan så de kan blive stærkere, og de kan få en masse energi, psykisk og fysisk fra naturen. Ja, jeg vil meget gerne benytte jer af naturen. Malik Bertelsen. Jeg tror, at børnene har mere brug for at få hjælp fra en uddannet personale end en decideret socialborgmester. Vi mener, at det er utrolig vigtigt, at børnene får individuel hjælp. Og i forhold til børnenes sundhed, så har vi lige netop lavet en undersøgelse. Der har vi fundet ud af, at
De unge er rigtig gode rollemodeller, fordi ud af 10 er der kun 3, der ryger. Tidligere årgange, der var der helt op til 62%, der var tobaksrygere for eksempel. Så vi er også nødt til at rose de børn og unge, der i dag er rollemodeller for de yngre og for de små. Og hvordan gør vi det? Jamen, nogle af de erfaringer, man har gjort sig i Island for 20 år siden, da de så fandt ud af, at de unge, de røg for mange cigaretter, så oprettede de nogle rekreative aktiviteter og sportsidræt med mere ekstraordinært, sådan så de unge havde noget at tage sig til, andet end cigaretter med mere. Og jeg vil også gerne sige her, at det er utroligt vigtigt at vide, at der er rigtig mange forældre, der er dukket op, da vi så havde en fremlæggelse i forhold til deres unge og børn. Og der kom vi med et forslag til, at forældrene skal være med til, at børnene de skal være hjemme klokken 20 om aftenen. Og der var der mange tilslutninger til fra forældrenes side. Ja, og vi kan køre videre og videre i lang tid i forhold til forebyggelse. Nu skal vi til det næste emne, og der har vi turisme. I forhold til turisme og erhverv, så er der kommuner en mangel på at se nogle planer. I forhold til erhvervsliv og planlægning de næste 10-20 år, der er der en stor mangel. Det er meget udvist, hvad der kommuner vil i forhold til erhvervslivet med en langsigtet målsætning og planlægning. Og det kan man se i forhold til, at der nu står stille med byggeri. Og hvis det er, at vi skal have den her vej mellem kommuner og Kangerlussuaq, eller Sisimiut og Kangerlussuaq, så er det utrolig vigtigt, at erhvervslivet også bliver udviklet, og der er også en planlægning hertil. Og i forhold til turisme, så er der jo også nødt til at blive ydet lidt mere hjælp i forhold til, at de også kan udvikle sig. Vi kan jo mærke, at der kommer til at være brug for det, og vi kan også ud fra det, vi har hørt, så er der en del, der henvender sig fra udlandet nu, hvor corona er ved at være ved vejs ende, og hvor de meget gerne vil komme og besøge vores område. Og det er en af de få områder i hele jorden, hvor vort land er uden corona, og det har man lagt mærke til. Hvis I bliver valgt, vil I så lave en erhvervsplanlægning? Eller en plan for erhvervet? Ja, Malik Bertelsen, vi ved, at ACB, som det bliver kaldt, at der er nogle planer i forhold til en langsigtet planlægning i forhold til erhvervslivet, og så mener jeg også, at det er utroligt vigtigt, at man hurtigst muligt sammen med de kommende kommunalbestyrelsesmedlemmer også planlægger en langsigtet plan. Jesper, det er fuldstændig korrekt, som han siger, at der er ved at blive etableret en vej mellem Sisimiut og Kangerlussuaq, en ATV-vej, og I kan nok også bemærke, at der kommuner er en af de få områder, hvor der ikke er berørt af indlandsisen, og det er derfor, det er utroligt vigtigt, at vi mener fra kommuner, at vi også kigger på, at vi er blevet en del af UNESCO's områder, og derfor er det utroligt vigtigt, at der er tracking og muligheder, der er mulighed for konditionstræning, der er muligheder for alle mulige andre aktiviteter, så hvis erhvervslivet skal videreudvikles, så er vi nødt til at gøre mere ud af de her muligheder. Jamen, nogle af de ting, der også blev sagt i indslaget, det var, at erhvervslivet, når de efterlyser en planlægning i forhold til erhvervslivet, en langsigtet planlægning, så fatter man svar fra kommunen. Ja, altså i forhold til det tekniske område, så har vi ansat flere personale, således at de henvendelser bliver besvaret hurtigst muligt, men i forhold til byggeri og anmodning om at få lov til at bygge, der er alt for stor, lang og for lang en ventetid, så det er utrolig vigtigt, at vi gør mere, og vi arbejder raskere. Juliane Inuit Ratikit, ja.
Jeg er ret sikker på, at vi alle sammen kan blive enige om det, der blev sagt fra ACB, og den måde, vi skal prøve at løfte kommunen og erhvervslivet inden for kommunens grænser. Det er utrolig vigtigt, at der er nogle midler, og hvis midlerne bliver hævet til ACB, jamen så er der også rigtig mange initiativer, der bliver etableret. Og hvis vi tænker på de forskellige muligheder i forhold til de høje fjelde og indlandsisen og med mere de næste 10-20 år, måske endnu længere fremtiden, så er vi nødt til også at have nogle planlægninger, der bliver gældende, fordi når og hvis vi får den her vej mellem Sisimiut og Kangerlussuaq, og vi får en gang i fremtiden en ny havn i Kangerlussuaq, så er vi også nødt til at sikre os, at de personer og den mængde af personer, der kommer og skal være en del af aktiviteterne, så er vi nødt til også at kunne løfte og servicere den, og det vil vi meget gerne være med til at videreudvikle på. Emilie Olsen, en planlægning inden for erhvervslivet. En af kerneområderne, som er vigtige for Atassut, det er nemlig, at erhvervslivet skal styrkes. Det er rigtigt, det er korrekt, at det går utrolig langsomt med at styrke erhvervslivet. Nogle af de ting, vi skal kigge på, det er turismen. Og turismen og de turistoperatører, som der er. Hvordan vi forbedrer de områder. Altså, vi benytter os ikke engang af bygderne og bygdebeboerne. Der er rigtig, rigtig mange bygdebeboere, som har masser af kunden og evner, som vi kunne benytte os af. Så vi skal støtte op omkring de private, og de skattekroner, der bliver spyttet ind i Qaqortoq, de skal selvfølgelig generere nye initiativer. Ernie Olsen, Demokratiet, hvad vil I gøre for erhvervslivet her i Qaqortoq? I forhold til arealtildelinger, man kan ikke bare sige, at erhvervslivet, at de skal styrkes. Vi kan jo, i forhold til arealtildeling, så kan vi jo høre, at der er rigtig lang ventetid, og det gør, at man måske taber pusten. Så derfor er vi nødt til at gøre noget for ligesom at gøre sagsbehandling hurtigere. Og hvis det er, at man tænker på arealtildeling, så er det jo ikke de private selv, der kan vælge at vrage. Det er nogle helt bestemte områder, som kommunen har tildelt til de forskellige områder. Hvad mener I fra Naleraq? Jeg kan allerede høre, at man selv erkender, at man her Qaqortoq og Sisimiut Kommune har en meget langsom sagsbehandling. Hvordan er det så ikke i Itilleq eller andre steder? Uanset om de er Maniitsoq, Ataqatigiit, Itilleq eller Kangaamarut, alle skal have en ens service, og de skal have en sagsbehandling. Det er ikke kun fordi, bare fordi, at man er uden for storbyen, jamen så skal vi glemmes, at vi skal have gamle, brugte, forældede redskaber med mere. Der er nødt til at være en ens service og en ens sagsbehandling. Hvis vi skal tænke på nybyggeri, så er vi også nødt til at gøre det bedre. Altså, så vil det sige, altså i forhold til erhvervslivet, så vil I gøre mere for, at det skal fremmes. Ja. Hvis jeg også kunne få lov til at tale ud, ligesom alle andre får lov til, så vil jeg også komme frem til de ting, jeg gerne vil komme frem til. Altså for eksempel i Canada, så er der jo nogle eksempler, at der er cirka 0,5 milliard i forhold til kunstværker. Det er ikke engang nye ting. Vil du give dem 0,5 milliard? Nej, men altså i forhold til at fremme erhvervslivet, så skal vi have forbedret fiskeriområdet, indhandlingsmuligheder, og der skal nogle ændringer inden for fiskeriet, således at der her i fiskeriloven, der gælder her i landet, at den skal gælde for alle, og ikke kun de rige inden for fiskeriområdet. Og det vil vi arbejde for fra Naleraq. Og nu kommer vi til handicapområdet.
Laila Hanman, som har et handicappet barn, har skrevet følgende. Vi har en søn, som er en handicappet person, som er 21 år. I Maniitsoq er der ikke en rekreativt område, som de handicappede personer kan tage hen til, end ikke et værksted. Og for hvert gang der er kommunevalg, så bliver det lovet under valgkampe fra diverse kandidater, at der i Maniitsoq skal være et værksted eller værested for de handicappede personer. Og det har der ikke været 21 år. Så i 21 år har der ikke været et værested for personer med handicap. Hvem vil gøre noget ved det? Emilie Olsen er det sødt. Uanset hvor vi er, hvis vi bliver valgt ind i Qeqerteqomunia, så har Maniitsoq også nogle repræsentanter, og der er der også fra Sisimiut, og der er også repræsentation. Hvis der er nogle problemer i Maniitsoq, som der også blev sagt her i indslaget, jamen så er det den folkevalgte, der skal tage det med i dagsordningen, komme med et forslag og komme med nogle håndfaste forslag. Ja, det er utroligt. Ja, men det er jo kun 4 år, det er gældende. Eller det er kun 2 år, det er gældende. Eller 4. Jamen altså, her er der jo tale om, at der i mange år har været nogle repræsentanter. Der har været nogle repræsentanter fra Maniitsoq, og det vil altså sige, at de skal selvfølgelig også i forhold til i samarbejde med Qeqerteqomunia og det samarbejde, vi har indbyrdes, så er vi også nødt til at få nogle informationer omkring de forhold, der er gældende i Maniitsoq. Det er utrolig vigtigt med informationer. Det vil kun gavne samarbejdet. Der er stor mangel på informationer og oplysninger fra de forskellige bygder. Er det dem fra Maniitsoq, der skal beslutte noget, eller er det jer? Altså, jeg vil gerne opfordre til, som der blev sagt, og hvis forholdene har været så dårlige, at man henvender sig med de dårlige forhold, og man så skal I ikke vide det på forhånd? Ja, jeg skal ærligt indrømme, at jeg ikke har vidst, at der ikke var et værested for personer med handicap. Helt ærligt, helt ærligt. Jeg skal være påpasselig med at love alt muligt her, stå på stående fod. Men jeg lover, at vi vil undersøge det og undersøge mulighederne. Hans Enoksen, vil I undersøge mulighederne? Vi vil ikke kun undersøge det, vi vil gøre noget ved det. De er fuldstændig blevet glemt. Den ene by af de 2 i denne kommune er blevet fuldstændig glemt. Her forleden der var der også en, der var inde og sige, at der ikke engang her i kommunen, inden for kommunens grænser, ikke er et værested for personer med handicap. Hvordan kan det så være, at man så skal begynde at sige, at det vidste vi heller ikke om Maniitsoq, men altså, vi er en del af den samme kommune. Det kan ikke passe, at der i Maniitsoq heller ikke er et værested. Altså, jeg vil igen endnu en gang opfordre borgmesteren til at besøge dem, tage dog hen og snakke med dem, tage hen og tale med dem, komme hen og finde ud af, jamen jeg vil gerne komme med et svar til Hans Enoksen. Jeg tager til Maniitsoq meget ofte. Og Maniitsoq-repræsentanter har også mulighed for at opnå det. Altså, jeg vil meget gerne her sige, at at Hans Enoksen bliver ved med at sige her og sætter blå i øjnene på folk, at Qeqerteqomunia kun udvikles i Sisimiut. Her man kan se i vores planlægning i forhold til de enkelte kommuner, så har vi en planlægning og afsat midler. For eksempel i Sisimiut er der kun 67.000 kroners udgifter i forhold til en person og 120.000 kroner til hver enkelt Maniitsoq-borger. Så Hans Enoksen, du er nødt til at kigge på nogle tal. Ja, altså det, der står i papirerne, det er kun ud fra de tal, der står på tallene, at man går ud fra. Når man går ud og kigger på de faktiske forhold, de faktiske omstændigheder, realiteterne, så er det noget helt andet. Du kan ikke bare stå og kigge på tallene, og du kan ikke kun gå ud fra
et stykke papir. Vi går ud til personerne og taler med dem og arbejder for dem. Hvad med jer? Hvad vil I gøre for at arbejde for borgerne? Jamen altså, vi vil meget gerne deltage her i den her ping-pong mellem de to kandidater. Vi har også nogle ting, vi har nogle værdier, vi har frem. Altså, jeg kan udmærket godt forstå, at der er nogle personer, der siger og fortæller os, vi ser aldrig folkevalgte. Selvfølgelig kommer de ikke til at se os ofte andre steder, når vi er valgt her, og vi arbejder her til dagligt. Jamen, der er også rigtig mange, der er repræsentanter, som også arbejder, og som er rigtig dygtige monitor. Det kan I altså også benytte jer af. Kontakt dem og arbejde med dem, så skal de nok give det videre til os. Vi har også en forpligtelse i forhold til lovgivning. Vi har nogle ting og nogle lovgivninger, vi skal forholde os til. Der er rigtig mange, der siger, jamen vi ser jer aldrig folkevalgte, fordi I bor i Nuuk. Det kan siges om en del folkevalgte. Vil I arbejde videre med de ting, I har arbejdet med indtil videre? Ja, selvfølgelig vil vi det. Ernie Olsen, Demokratiet, hvad vil I arbejde med i forhold til emnet? Personer med handicap, de er ligesom os. De skal selvfølgelig have væresteder, de skal selvfølgelig have nogle arbejdspladser, de skal have nogle aktiviteter. Det skal ske alle vegne, og ikke kun i Sisimiut. Det skal være Rirrata. I hele Rirrata Kommunia. Rirrata Kommunia havde en planlægning i forhold til en planlægning for handicapområdet og personer med handicap. Hvad vil I gøre for at realisere den planlægning? Tiliok og den person, der stod i spidsen for Tiliok, har smidt håndklædet i ringen. Den person har vi så mistet nu her, som har kæmpet for og det her område, fordi at der fra de centrale administration ikke bakkes og støttes op omkring det store arbejde, der er blevet udført. Det er ikke nok blot at sige, at folkevalgte ikke arbejder. Der er altså også stående udvalg, som er i gang med noget arbejde, og vi vil selvfølgelig, selvom vi sidder i opposition, også arbejde for at opnå nogle bedre vilkår i forhold til handicapområdet. Jeg er nødt til at sige her i forhold til Tiliok, jamen altså, i forhold til handicappolitikken, ja, det er kun Tiliok, der skal implementere det. Nej, vi politikere, vi har også taget ansvar, og fuldmægtige har også taget ansvaret, de ansatte har taget ansvaret, og der er rigtig mange mennesker, der er stærke og som meget gerne vil være med til at samarbejde. Hvorfor er det, vi ikke ligesom får dem i front også? Vi er nødt til at gøre dem mere synlige. Vi taler næsten kun om det dårlige ting, men der er også rigtig gode ting i forhold til de 4 år, vi har siddet. Så er der også rigtig mange stærke personligheder, der også har stået frem og været med til at løfte det, og det vil vi fortsætte med i Atassut. Så i forhold til handicappolitikken, hvor realistisk er det at realisere den? I 2011 så blev en ny handicaplov indført, og i forhold til den lovgivning, der er i forhold til selvstyret, så vil vi også i Rirrata Kommunia selvfølgelig gøre mere for informationer og oplysninger bliver viderebragt til de forskellige ansatte områder inden for kommunen, og ca. 237 millioner kroner er afsat til det sociale område, og de ca. 91 millioner kroner, op til 100 millioner kroner, er afsat til det handicapområde, så vi er forpligtet til at overholde handicaplovgivningen, den nye. Så det vil sige, at vi kan regne med, at I kommer til at implementere det i henhold til den nye handicaplovgivning. Ja, vi har bundet os selv op på, at vi skal inden for 4 år være med til at implementere
implementere handicaplovgivning, også i Maniitsoq, altså i hele kommunen. Altså jeg er nødt til at sige her og gøre det helt klart, at Pisissarfik og Tiliok, der har vi været rigtig, rigtig gode til at samarbejde med den, og så har vi en forsøgsbasis på i forhold til personer med handicap, at de også får mulighed for at arbejde i arbejdspladser. Der har været workshop i Majorioq, og der har været ACB har også været inde over, således at personer med handicap og flere af disse kan være med til at løfte nogle arbejdspladser og arbejdsområder. Kommune samarbejder rigtig godt med Pisissarfik og Tiliok, og det er ud fra de målsætninger, vi har sat os, at vi har også taget med, at der skal være et råd i forhold til handicapområdet, og det vil sige forældre med handicappede børn. Det er altså meget tungt område, og det kan være meget ensomt, og nogle af de ting, som bliver sendt videre til politikerne, det skal selvfølgelig kontinuerligt fortsætte. Ja, og det var så handicapområdet og de tema. Og nu videre til det næste. Rikata Kommune som en helhed. Der har været nogle klager, eller det er blevet nævnt flere gange, at i går blev der også spurgt under valgdebatten. Der er 2 byer og 6 bygder. Hvad vil gøre for, at alle føler, at de bliver prioriteret på lige fod? Jeg tror, vi er nødt til at blive enige om, at vi alle sammen er blevet rigtig gode til også at gå ud fra de behov, der er. I forhold til bygderne, så har vi 91 millioner, der skal fordeles til forskellige bygder. Vi har også fordelt nogle flere midler, for eksempel i Gangamio, der har vi stadigvæk ikke fået en vej indført endnu. Det er noget væk. Hvornår skal de indføres? Hvornår bliver det realiseret? Jamen først har man en planlægning, og så skal den implementeres, og grunden til, at den sådan planlægning ikke så bliver gennemført, det er fordi, at der har været rigtig, rigtig meget hektisk, også alle vegne i hele vores land. Så nogle af de mest største udfordringer, som vi har haft, det har, at tiden bliver brugt på møder og nogle planlægninger, og selvom Hans Enoksen har været inde og sagt, at det kun er Sisimiut, der bliver udviklet, så der er også nogle andre områder, hvor der er blevet opført, eller hvor der er blevet afsat midler til en idrætshal og en værsted, og der i Nabasoq og jeg skal gerne lige høre, hvornår sidst Hans Enoksen har holdt borgermøder som folkevalgt. Ja, jeg snakker politik og ikke forfølger enkelte individer. Min politik går ud på, at jeg lytter til borgerne og deres jeg er her for at snakke politik. Jeg er nødt til at sige, at jeg vil meget gerne arbejde for de ting, som borgerne har brug for. Jeg vil sige, at Rikata Kommune og politikerne, de kan slet ikke løfte deres arbejde inden for socialområdet, selvom de bliver ved med at sige, at jamen, vi gør alt for, at de vil arbejde. De arbejder godt for det sociale område og bliver løftet godt. Der er rigtig mange personer, der går fra sociale området grædende, fordi at de ikke får hjælp, og de får ikke den nødvendige opmærksomhed. Og jeg vil gentage endnu en gang, at de områder, der er uden for byerne, de er altså fuldstændig glemt. Hvad vil I gøre for, at det ikke sker? Fra demokraterne er Nielsen Demokratiet. Vi vil gøre alt for, at det er en kommune, der bliver udviklet på ens vilkår. Vi kan ikke blive ved med at høre,
der er flere og flere, der ikke får den fornødne sagsbehandling. Vi er nødt til at prioritere, om det er kommunerne eller borgerne, der skal prioriteres. Der skal være nærhed til alle og enhver. Måske kan man afsætte 2 dage, hvor alle kan mødes. Emilia Olsen er desut. Partiet har ytret, at kommunalbestyrelsen har været rigtig dårlige til at gøre deres arbejde. Hvad mener du om det? Det er så ærgerligt. Vi skal ikke skabe politisk splid i samfundet. Og vi har fra desut også evalueret. Man skal stå sammen. Det er ikke kun fordi, at vi ikke arbejder godt, at vi er gode til vores arbejde. Man skal stå sammen. Jeg synes, at det er utroligt vigtigt også at nævne, at i Ketunat, i Sisimiut Kommune, var der 100 millioner afsat, 42% skattefradrag. Det ældreområde gik godt. I daværende Maniitsoq Kommune var der 44% skattefradrag. Der var rigtig mange i ældreområdet, som ikke blev taget vare på. Og efter de 2 kommuner blev slået sammen, så har vi været med til at arbejde for, at der blev lige vilkår. Mere lige vilkår. Det er for nemt at sige, at blot at sige, at folkevalgte ikke har gjort noget som helst. Jamen altså, vi som borgere skal også politisk have en kunde og have en styrke, at vi også giver den styrke videre. Ja, det er utrolig vigtigt, at vi står sammen. Juliane Enoksen i Nordretiet, I har også siddet med i 4 år i kommunalbestyrelsen. Har I været rigtig dårlige til at udføre jeres arbejde? Ja, den talemåde, det har Hans Enoksen på sin egen regning. Vi har i vores valgperiode været så gode til at samarbejde, at vi har bygget unge boliger, forbedring i vejnet, boligbyggeri til vores personale i Maniitsoq. I de forskellige områder har vi været med til at afsætte midler, og vi har benyttet os godt af de midler, som vi har afsat. Jeg har siddet sammen med inden for økonomi, eller jeg har siddet inden for et udvalg, hvor vi kigger på, hvor meget vi bruger per indbygger, hvilke områder, og det er derfor, de tal viser tydeligt, at vi bruger mindst midler per indbygger i Sisimiut i forhold til de andre områder. Så derfor vil jeg sige, at i forhold til det sociale område, så er der jo også en sagsbehandlingsbehov, som er mindre. Og hvis det er, at man er en Inatsisartut-medlem, så er man også nødt til at være med til at kæmpe for, at socialrådgiverområdet og socialrådgiverne også får bedre lønforhold. Det er også nogle af de ting, man kan kæmpe for. Det må man også ligesom tage med. Jamen, I råber på samarbejde. Ja, hvis det er, at vi skal samarbejde, så har ansøgningen til at vise nogle realistiske fakta. Vanedrak Olsen og Hans Enoksen, som har været kommunaldirektør i 15 år, som Hans Enoksen her smider rundt omkring med beskyldninger om, hvor dårligt vi har gjort det. Det kan vi måske spørge den daværende direktør i Qeqertaq Kommune. Men altså, jeg vil sige, at vi har rigtig mange tal, der viser, at vi virkelig har klaret det bedre, netop fordi, at som tidligere sagt, der er nogle tal, der viser, at vi har mindre udgifter i forhold til, som så kommune for eksempel, i forhold til socialområdet. Men altså, man kan jo sige, at hvis det er, man er politiker, og man har været politiker i snart 30 år, så er det nøjagtigt de samme ting, vi har hørt igen og igen. Det er som en riseplade, at det er alle bygderne, der skal udvikles på lige vilkår. Og vi kan jo se her, at i Hans Enoksen og hans
Hans Enoksens tid, hvor han har haft mest mulighed for at indflydelse, så er der mindre og mindre beboere i de forskellige mindre bygder, hvor kan vide hvorfor. Hans Enoksen, hvis du bliver valgt ind, som du har kritiseret ret kraftigt, hvad vil du gøre for et samarbejde? Ja. Jeg vil meget gerne her pointere, at man ikke kan give ansvaret til en afgået kommunaldirektør. Det er politikernes anvisninger, som kommunaldirektør skal arbejde. Du er nødt til at respektere de personer, som ikke er til stede, at du rækker ned på dem. Du må meget gerne række ned på mig. Gør du bare det. Vi har allerede set her i aften på de indslag, at borgerne de siger, at der er meget trange vilkår. Det er ikke kun fordi, at du skal beskytte dig selv, at du har været rigtig dårlig til at udføre dit arbejde. Der er forældre, der har handicappede børn, der ikke har fået svar i løbet, og de har ventet et år. Det er du nødt til at kigge på. Ja, her i kommunen er folk nødt til at kigge og stå sammen og kigge på hinanden. Også her i de større byer, også i de mindre bygder. Det kan vi vist snakke om hele aftenen, og nu skal vi videre til det næste punkt. Og der er mange frivillige. Hvad vil I gøre for, at det kan fortsætte? Ja, vi er rigtig stolte af, at der er mange frivillige, som ikke får løn for deres arbejde, og vi er utrolig stolte af, at at der er så mange, der er frivillige. For eksempel i forhold til, efter at der har været en undersøgelse af børns sundhed, så har vi haft et seminar, og her i forbindelse med seminaret, så var der rigtig mange gode meninger og ytringer i forhold til, hvordan vi kan flette de gode kræfter sammen, og for ligesom at gøre det attraktivt at være frivillig, så har vi været fremme i skoene og kommet med et forslag om, at trænerne skal have løn. Ja, tusind tak for dine udtalelser. Vi kan høre, at I meget gerne vil samarbejde i forhold til frivillige. Hvad så med jer, Emilia Olsen? Er det sødt? Vi skal selvfølgelig sige tusind tak til de frivillige, som arbejder uden løn. Også fra kommunens side, men vi er også, selvom vi er kommunalbestyrelsesmedlemmer, så har vi selv været ude og haft nogle debatter med befolkningen. Inden for nærmeste tid, der har der været en del kriminel aktivitet, som vi har været ude og ligesom at gøre noget ved, og ligesom at samle kræfter, og hvordan vi skal gøre, at vi kan få nogle initiativer i gang med, at vi kan forebygge netop det her. Og ja, vi er rigtig mange, og vi er rigtig mange familier, der også giver en ekstra skalle i forhold til noget frivillighed. Udover vores job. Julian Enoksen, Inuit Ataqatigiit. Vi ser mange frivillige hænder. ACR er blot et eksempel, eller noget andet kulturelt. Der er rigtig mange, der meget gerne vil arbejde med frivilligt arbejde. Og der er vi også nødt til ligesom at kigge på, hvordan vi også kan give noget løn i forhold til det frivillige arbejde, for ligesom at gøre den her spiren af energi til at fortsætte. Og det vil vi selvfølgelig gerne arbejde for igen i den næstkommende valgperiode, for det vil vi selvfølgelig meget gerne sprede ud af al den energi og frivillighed. Ernie Olsen, Demokratisk. Hvad siger du? Jeg er nødt til at sige, at vi er nødt til at arbejde på en meget bedre måde. Vi skal ikke række hinanden ned. Vi snakker om frivillighed og frivillige. Vi er nødt til at huske, at de største kræfter, de bliver altså også vist via
frivillighed. Vi vil selvfølgelig gøre alt for, at frivilligheden kommer i højsædet. Ja, vi sætter overhovedet ikke spørgsmålstegn ved frivillighed. Hvis det er, at man skal arbejde i sin fritid, og hvis man skal videreføre det arbejde, så er man selvfølgelig nødt til også at have nogle midler, noget finansielt grundlag. Hvis det er, at der skal være noget frivillighed, så er der også nødt til at være flere midler, der skal benyttes af befolkningen, af borgerne. Jeg vil meget gerne støtte op omkring de frivillige. Der er rigtig mange, der er frivillige, og som er med til at for eksempel at rydde op i naturen eller på gaderne. Der skal være mange flere frivillige, der også er med til at rydde op og samle skrald, for eksempel i naturen. Naturen skal vi passe rigtig godt på alle sammen. Hvem er næst? Vi vil ikke lyde som om, at vi er bange. Uanset hvad det er for nogle arbejdsopgaver, så har vi også rigtig mange borgmesterkandidater. Der har for mange år siden været en kvinde, der også har været borgmester. Min navnesøster, hun har også været borgmester, og man tager et ansvar, og så skal man samle kræfterne. Og Atassut har tidligere været et meget stærkt parti med mennesket i centrum, og derfor vil vi gerne tage det tilbage, og Atassut vil gerne stå frem, også med en borgmesterkandidat. Ja, for 4 år siden, så blev vi spurgt om det samme, og hvis det er, man skal være en god borgmester, så har vi sige igen, at hvis vi skal have en borgmester, så er vi nødt til at have en borgmester, der kan rejse rundt og være ude blandt borgere, og som kan samle folket. Uanset om det er personer med handicappede, eller fiskere, fanger, eller andre, uanset om det er forældre, eller hvem det er, det er utrolig vigtigt, at vi skal vise, at der er plads til alle. Og vi fra Inuit Ataqatigiit, vi er også klar med en borgmesterkandidat. Hans Enoksen, ja, jeg har også været borgmester. Jeg har også haft erfaringer som en af de højeste stillinger inden for selvstyret. Selvfølgelig står jeg også klar som borgmester, hvis det er det, der skal til. Hvis nogen synes, at jeg er kandidat til det, så er jeg klar. Altså, demokratiet, jeg er jo allerede borgmester, så jeg kan bare fortsætte. Altså, jeg vil meget gerne være borgmester. Jeg er den eneste fra demokraterne her, der jeg kan sagtens tage en tørn. Det vil jeg jo da meget gerne. Malik Bertelsen, vil du gerne være borgmester igen? Ja, i de forskellige partier, så er Siumut den, der er mest klædt på til at tage borgmesterposten. Det er utroligt stort ansvar at være borgmester. Man er nødt til at være god til at tage ansvar. Det er bedre end at man smører tyk på. Vi ved udmærket godt, hvis det er, man smører tyk på, så kommer realiteterne. Og Hans Enoksen har også været inde på, jamen det er ikke som en person, at man angriber. Og han angriber kommunen, og jeg er borgmester, så det vil sige, hvis han angriber kommunen, så er han også nødt til at kunne tage ansvaret og så sige, at det er en person, som han angriber. Jeg vil gerne sige, at jeg er med til for eksempel første skoledag som borgmester. Jeg er også med til festival, og jeg er med til at smide toiletter ud og tømme dem. Og hvis det er, at man skal have en borgmester, som er aktiv, så er Siumut nødt til at tage borgmesterposten igen. Alting har en ende, og i aften er det også vores tur til at slutte af, for i aften der er 48 kandidater i Qatar Kommune. Godt valg.